Vi vil lave et lavineforsøg, hvor at vi skal bruge mel. Vi har drysset noget mel ud over bordet, ligesom sne. Og nu vil vi så drysse noget mere ud over, sådan at det kommer til at sne endnu mere. Og nu vil vi så til bordet for ligesom at lave den bakke, som lavinen er. Og nu har vi så lavet en lavine, og her kan man se kanten her rundt, som er knivskarp, og det er sådan, der var sneen.